Hej YouTube, og i dag vil vi filme Minecraft. Jeg vil filme Minecraft, hvor jeg viser hvordan man laver lidt ting. Ja. Vi starter lige med håndtaget her. Du skal bruge en brosten og en pind. Og så er det sindssygt bare sådan her man laver det. Så er det sådan til. Og en automat. Så skal du bruge cobblestone. Så skal du bruge 7 stykker af, og så skal du bruge en bue og en redstone. Så er det sådan her man laver dem. Og så, som der er mange der ved, alle ved nok hvordan man laver sådan hjem. Det er der rart at vide nu, men og en brystplade, en diamond brystplade. Det kan du også bruge. Du kan også bruge jern. Bare sætte det samme sted, og så får du og læder og guld og så har man fuld diamond træ, armor og et diamond sværd, en pind og 2 diamonds. Her. Jeg skal bruge 3 tråd og 3 pinde. Den tog lidt tid at finde ud af, hvad man lavede så. Den her kan du bruge til at lave potions med, som du kan bruge i PvP. Intensiv, som du kan bruge. Der er mange der kender den på en bump, bare til at springe andres hus for eksempel. Og min fætter Bjørn her. Hej, og jeg lige lærer League of Legends. Ja, han filmer også YouTube. Ham kan du gå ind og se på, Bjørn Vester. Ja, og I må gerne subscribe ham, vi ser lige nu. Ja. I må også gerne subscribe mig. I hvert fald. Ja, og så tager man en diamond hakke her. Ja, det er den 3 pætter. Der og så YouTube Karin Jeppesen, Bjørn Vester og William Jeppesen. Så kommer den her træ eller diamond økse. Den kan du tage for eksempel på 3 med. Og andre ting. Det er lige meget om det er til den side eller til den side til. Og den sidste ting. En le. Ja, det var det. Farvel YouTube.